anden vil tvinge børn til vaccinationer? Kan du forklare mig det? Hvem er hver anden? Nej, jeg tror, du må tage hvem er det, der ikke vil livet? Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, du skal tage med. Det kan man da ikke. Man kan da ikke sige nej til livet. Nej, jeg kan godt se, at det betyder noget for dig, det der, Kirsten, men jeg tror ikke, vi skal tage det med. Jamen det handler jo om vacciner, jo. Jo. Det er jo noget af det mest grundfæstede, vi har. Jo. Man kan da ikke sige nej til livet. Altså sige nej til en vaccine? Det kan man ikke, det vil jeg ikke have. Nej, men tror du ikke, det har noget at gøre med, at der er mange, der er bange for, hvad der kan være i de der vaccinationer? Men ligesom var så det her, der handler jo om sygdomme, jo. Ja. Man kan da ikke sige nej til livet. Nej, men der er jo nogen, der tror, at man bliver mere syg af at få de der vaccinationer, hvis der er kviksølv. Men det vil jeg ikke have. Nej. Jeg kan godt se, at det betyder noget for dig. Det der. Jeg vil ikke have det. Det kan man da ikke. Hvem er hver anden? Kan du forklare mig det? Nej, det kan jeg da ikke. Du er nødt til at tage den med Metro Express. Det er ikke mig, der har lavet den der overskrift. Hvad står der? Der står simpelthen, hver anden vil tvinge. Hver anden dansker vil tvinge forældre til at vaccinere deres børn. Hvem er hver anden? Jamen, pas. Kan du forklare mig det? Jamen, det synes jeg lige har gjort. Jamen, hvem er det, der ikke vil livet? Jamen, jeg tror gerne, de vil livet. Jeg tror, det handler om, at de er bange for... Jamen, det vil jeg ikke have. Nej, det kan jeg. Det har jeg forstået. Men jeg mener bare, det handler om, at der er nogle forældre, som er bekymret for, hvad der egentlig er i de der vacciner der, ikke? Fordi man hører så meget. Jamen, ikke vil livet? Ja. Jeg ved det sgu ikke, Kirsten. Jeg har så dybt røvser. Det må jeg sige. Ja. Så hvem er verden? Ja. Pas. Jeg spurgte til din have, stille og roligt. Jamen, det her, det er da vigtigere. Skal jeg sidde ude i mit orangeri og være bange for at få forårsyge? Jamen, det vil jeg ikke have.